XML betyder Extensive Markup Language. For at kunne forklare, hvad XML er, sammenligner vi sproget med HTML. Her ser vi to eksempler. Det første er HTML-sprog, og det næste er XML. Forskellen på de to er, at ved HTML strukturerer data, gør XML det, at det definerer, hvad det er for noget data. I stedet for blot at have noget markup, der hedder P, som ikke i sig selv fortæller meget om dataen, kan man i XML selv opfinde sine egne markups, der passer til ens data. Dette ser vi her, hvor for eksempel Artist udgør markup for Dolly Parton. På den måde kan man over hele verden hente ind, hvad der måtte være af relevant data inden for Artist. Når man arbejder i XML, kan data let flyttes rundt i forskellige systemer, f.eks. websites, mobile enheder og WordX, så man kan hente en på forhånd defineret data, som er tilpasset en specifik forespørgsel. Yderligere kan man præsentere de indhentede data efter behov. XML er en teknologi, der muliggør social software, i og med det fremmer muligheden for deling af data mennesker imellem. XML eller kaos